Vi står her med Cecilie fra Gladsaxe Skole. Cecilie vandt en stor sejr i dag på 7-1 over Buddingen Skole. Resultatet kunne have blevet meget større. Der blev brændt en masse chancer. Du var en af de store sønner. Hvor mange chancer tror du selv, du brændte? Cirka 4-5 stykker. Ja? Hvad tænkte du der? Jeg blev rigtig irriteret, men jeg regnede med, at der kom flere chancer, da vi fik rigtig mange. Ja. Og det fik du så også, og du fik også scoret til 6-1. Ja. Hvad tænkte du der? Jeg blev rigtig glad, da folk nok også lidt forventede, eller det følte jeg i hvert fald, forventede at jeg scorede, da jeg scorede alle de andre år. Ja. Hvor mange år har du været med? 3 år. Ja, og du har scoret i alle 3? Ja. Okay. Ja. Nu er I så gået videre. Hvad regner du med i næste kamp? Jeg regner med, at vi vinder, da vores hold, synes jeg selv, er rigtig godt. Ja. Jamen tak skal du have, og så held og lykke. Tak.